Det er ikke så tit, jeg får lov til at få en første gang længere, så det glæder jeg mig til. Ja, i mine alder. Jeg er jo ikke politiker. Jeg kan stadig hoppe på trampolin uden at tisse i bukserne. Ja. Jeg kan godt se, at der er nogle af jer, der er så unge, I sidder og tænker, spurt. Jamen, jeg hedder Louise Lorentzen. Så 1. februar har jeg været komiker i 3 år, og inden det, der har jeg været jurist i små 10 år. Jeg bliver 42 i morgen. Har været gift, er blevet skilt, ja. Så jeg har haft lidt et andet liv, end jeg nu lever, som er som komiker og single. Meget single. Jeg har faktisk været det så længe, så jeg med stolthed er begyndt at identificere mig som langtidsledig. Så vi godt begynder at klappe og tage rigtig godt imod et ægte nyt talent. Ida Thorsted! Jeg hedder Ida Thorsted. Jeg er 16 år gammel. Lige nu går jeg på efterskole, og ja, så til hverdag laver jeg rigtig meget stand-up comedy, og det har jeg gjort i lidt over 3 år. Så meget på stand-up, og jeg kan lige stand-up comedy, der var alt stand-up, der var. Hvis jeg tænkte, sådan jeg bliver voksen, så kan jeg jo i gang. Det var da jeg var 12 cirka, jeg var klar til at optræde, da jeg var 13. Jeg tror en stor del af, at jeg endte med at gå den vej, jeg gik, er, at min familie altid har ville alt muligt for mig. Og i og med, at jeg fik gode karakterer og gjorde alle sådan nogle ting, så tror jeg jo hurtigt, de så sådan en, du skal blive noget vigtigt. Og i det miljø, jeg voksede op i, der var det jurist for eksempel. Også fordi jeg tror, og det tror jeg ikke bare i min familie, men i sådan samfundet generelt, er der sådan en status forbundet til forskellige professioner og sådan nogle ting. Mine forældre støtter mig rigtig meget, og de er sådan en kæmpe stor del af det. Altså sådan, da jeg blev her for lidt tid siden, spurgte om jeg ville lave et show til Opfestivalen næste år, hvor jeg sådan var meget i tvivl om jeg skulle sige ja eller nej. Og sådan, hvor mine forældre, de sagde jo, vi bestemmer, og vi siger, at du skal gøre det. Altså, det startede også lidt ud med, at det var sådan, jeg tænkte mig, at min far, vi gjorde lidt fælles, skrev jokes sammen, og vi tog ud sammen og sådan noget. Men det er jo også svært at skifte, fordi man har så meget identitet i det. Det er så stor en del af den, man er. Og så er man nødt til at gå ud og finde ud af, hvem er man? Hvem er man egentlig, hvis du ikke er dit job? Hvis du ikke er din familie? Altså om du er mor eller far eller søster? Når du lige pludselig fjerner de ting relativt til noget, så relativt til dit arbejde, relativt til din familie, relativt til hvem er man så? Det kan være rigtig svært at svare på. Og det brugte jeg jo nogle år på at finde ud af, hvor jeg ikke arbejdede, hvor jeg ikke var komiker, hvor jeg ikke var det ene og det andet. Og det tror jeg seriøst er den bedste periode, jeg nogensinde har taget mig. Og simpelthen nulstille, og så finde ud af, hvad har jeg lyst til, hvad gør mig glad, og så gøre de ting. Jeg kan i hvert fald mærke, at jeg har brug for at mærke efter løbende, i stedet for at sætte mig et eller andet mål og så arbejde hen mod det. For det har jeg prøvet. Og så var jeg lige pludselig gift, og sad i en meget høj fast stilling, og vågnede op og tænkte, hvad laver jeg her? Så første stykke tid havde jeg ret let ved at få spots, sådan lettere end mange andre nye. Ja, hvis de så kunne få en 13-årig, 14-årig pige på, så var det jo gå imod alle stereotyperne. Så det var der rigtig mange, der var meget interesseret i. Jeg synes jo, det er fantastisk, at sådan en som Ida kaster sig ud i det så tidligt og prøver det af, mens hun har mulighed, mens hendes hjerne er ung og frisk. Der oplever jeg lidt, at jeg måske bliver bedømt lidt hårdere. Eller lidt hurtigere i hvert fald. Der er nogen, der forventer, fordi jeg har den alder, jeg har, så kan jeg gøre ting meget hurtigere. Og det er jo lige før, jeg synes, jeg er blevet så gammel, så min hjerne er blevet en lille smule langsommere. Og der kan jeg godt virkelig, jeg vil ikke sige det med sunden, men jeg kan virkelig godt se ideen i, at Ida gør det. Jeg bakker virkelig op om det. Jeg synes, det er helt fantastisk at se en, der kan det, hun kan, og gør det, hun gør. Og netop har så mange år til at lære at blive god til det, hvor jeg føler måske, at jeg har et relativt kort vindue til at blive god til det, hvis det ligesom er noget, der skal ske for mig, hvis man kan kalde det det. Jeg synes, at comedy kan noget helt fantastisk ved, at du kan være så forskellige steder i livet, men du stadigvæk sådan kan blive forbundet af, at det er sjovt. Min helt Idas tilgang, synes jeg, er fantastisk, og jeg synes, det er så sjovt, den parallel, der er imellem os. Og der kan jeg da godt ønske, at jeg havde været den, da jeg var barn, der var gået lidt mere med det, jeg havde tænkt, nå jamen, det kan man da også. Jeg endte med at arbejde med det, jeg var god til, bare i en kontekst, hvor det ikke gav mening. Blandt mine venner, der har jeg sådan et par venner, der går op i stand-up, hvor det er dem, som jeg lige, hvis der sker lidt sygt, så kan jeg sige til dem, for lige at høre, jeg skal opvarme for Talbot, eller et eller andet. Eller sådan. Rigtig mange andre synes, det er ikke så sejt længere at lave stand-up. Jeg ved det ikke, og det bliver komikere ked af, når jeg fortæller, at det ikke er sejt at lave stand-up mere. Det er kun de allermest kendte, der er seje, fordi de har lavet fjernsyn eller sådan noget. Jamen nu sidder jeg jo backstage på Bartow Station, meget anerkendt jazzcafé.
som man jo også kan se på alle pladerne. Men det, der er rigtig smart, det er, at bouillon, som jeg tjener på, ligger lige ovenpå. Jeg tjener nu, for ligesom at kan få det til at hænge sammen med at rende rundt og lege komiker. Mine forældre havde også rigtig svært ved at vende sig til, at jeg lige pludselig både var skilt, og så også lige pludselig ikke skulle være jurist længere. Og min stedfar var også stadigvæk, Louise, du skal da lave noget, du spilder dine talenter og dine evner på komik. Det var jo et 100 timer om ugen job, og jeg tjente jo alt for mange penge på det, og jeg sad virkelig med sådan en følelse af at sidde og tænke, ja, det er lovligt, det jeg sidder og laver, men det synes jeg faktisk nogle gange ikke, det burde være. Jeg sad jo egentlig grundlæggende bare og tjente en masse penge til en masse mennesker, der havde en masse penge i forvejen. Bare fordi vi kan, er der så nogen, der et eller andet sted burde spørge, men bør vi? Jeg tror, på et personligt plan var det sådan et, jamen jeg laver noget, jeg synes er spændende, jeg tjener en masse penge på det, jeg er god til det, jeg vil gerne alle de her ting. Og da jeg så lige pludselig ikke var i tvivl om, at jeg var god til det længere, så blev det lige pludselig sådan en, ja, du er god til det. Bare fordi du er god til det, er det så det, du skal lave. For det her komik er jeg ikke nødvendigvis særlig god til. Og alligevel, så kan jeg ikke lade være. Det sjove er, jeg er faktisk den eneste af tjenerne, der kan finde ud af at binde slips. Ret unge mennesker. Mig. Men det er hyggeligt, og det er rart, og det er et godt afbræk. Men det er også noget andet. Jeg har også haft folk inde, som genkender mig. Jeg har haft tidligere kollegaer inde og sådan noget. Det er sådan en ret spøjs ting lige pludselig at stå i. Jeg prøver typisk, når jeg møder folk, jeg kender, så ikke at blive deres tjener. Folk kan godt opleve at være sådan en lille smule akavet omkring, at deres tidligere advokat eller jurist lige pludselig render rundt og er deres tjener. Fordi andre ligesom har en opfattelse af, at der er et statusfald i det. Altså jeg ville da ønske, at jeg faktisk havde gjort som Ida, og havde startet tidligere. Turde være mere nysgerrig på, hvad og hvordan det, jeg synes var sjovt, ligesom kunne få lov at komme til udtryk. Okay, der er specielt en på min skole, der hedder Hanna. Og Hanna, hun er mega nederen. Hanna, hun laver ikke andet end at fortælle os... Fuck, allerede der har jeg fået op. Okay, godt. For altid at Skina Torsted! Hej! Altså Hanna, hun laver ikke andet end at drille mig med, at jeg laver stand-up. Hun har faktisk på et tidspunkt sagt direkte til mig, at jeg aldrig nogensinde kommer til at leve af det. Og det synes jeg selvfølgelig er irriterende, så jeg fortæller det til min lærer. Så siger min lærer bare, ja Ida, men vi kan jo ikke rigtig fyre studievejlederen. Men er det ikke... Fuck, lige note på den her skrevet. Det er svart til, at man brugte alle sine penge på en Ferrari, men det er så lignede en anden mindre dyr bil. Jeg ved ikke noget om biler. Jeg tror, hvis jeg skulle give Ida et godt råd, så er det noget, jeg selv gjorde forkert, eller ville ønske, at jeg havde gjort anderledes. Og det var i sine unge dage ikke at have travlt. Jeg skyndte mig rigtig meget med at blive god til det, jeg nu engang lavede. Og den fornemmer jeg faktisk også, Ida har lidt nogle gange. Hun har lidt travlt med at komme op og få nogle muligheder, og komme hurtigt ud på nogle ting, hvor jeg har det sådan lidt, Ida, du skal nok nå det. Altså, så jeg ville i hvert fald, er du gal? Jeg ville ønske, at jeg havde taget et og flere sabbatår. Det er jo det, jeg render rundt og gør nu, eller det gør jeg ikke, men det gjorde jeg en periode. Jeg tog nogle forsinkede sabbatår, fordi jeg simpelthen havde glemt at tage stilling til mit liv undervejs, og lige pludselig var jeg et eller andet sted, hvor jeg har sådan lidt, hvad laver jeg her? Så jeg tror, hvis ikke man tager sig tiden, og tager det lidt mere stille og roligt, så tror jeg godt, man kan ende med at skal tage nogle beslutninger, der faktisk er ret svære at tage senere i livet. Det var det i hvert fald for mig. Hele dagen i dag har jeg været på probygning på min efterskole. Været rundt på HF Flow, en uddannelse. Jeg er sådan lidt der med at skulle vælge uddannelse, fordi at, altså sådan, hvis jeg kunne, så ville jeg jo lige nu sætte København og bare optræde. Eller hvad fuck jeg vil. Fordi det er jo det der med, at man vil have meget at falde tilbage på, eller sådan, hvor meget man så satse. Mærk nu også, om det ikke rigtig har ændret noget i forhold til mit comedy, så kan det mærke, at det er lige nu, jeg skal tage en sådan beslutning omkring, hvor meget jeg vil satse på det, tror jeg. Og jeg ved godt, at i rigtig mange voksnes øjne, der er det at lave stand-up, det er sådan ret cool. Altså i deres øjne svarede det at lave stand-up til at tage ud og fremlægge frivilligt. Jeg lavede noget nyt materiale, som virkede rigtig godt, synes jeg. Så var der til gengæld noget andet, sådan lidt nyere, som der ikke virkede så godt. Jeg ved ikke, om jeg var lidt måske usikker i det, for jeg synes egentlig, det var meget sjovt selv. Men ja, det må jeg lige finde ud af at lytte til igen og høre, hvad jeg kan gøre ved det. Jeg ved ikke, jeg skal også tilbage. Det er sådan noget med, at jeg skal tilbage på efterskolen kl. 22, inden gangvagten kommer og siger, slukker lyset og sådan noget. Så det skal jeg nå. Men jeg ved ikke helt, om jeg kan nå at se andet sæt. Det plejer jeg egentlig godt at kunne. Jeg skyndte mig rigtig meget
med at blive færdig med studiet og komme ud i jobbet. Og jeg var faktisk sammen med min eksmand, fra jeg begyndte på studiet. Jeg havde lige 10 år været rigtig travlt med at blive voksen. Han var 10 år ældre end mig, så det var som om, jeg havde rigtig travlt. Det kompenserer jeg så for nu. Det næste punkt var, at vi skulle til at have børn. Og der vågnede jeg lidt op og tænkte, det der med børn, det blev lige pludselig meget seriøst. Og så var det, jeg kom til at tænke på, at mit forhold er egentlig et forhold, jeg gerne vil have børn ind i. Og så kunne jeg mærke, at det var det faktisk ikke. Ikke fordi jeg ikke ville have børn, men fordi jeg kunne mærke, at grundlaget for det var der egentlig ikke i det forhold, jeg var i. Og så tog jeg konsekvensen af det. Så det var lidt den der, hvis ikke jeg får børn med ham, så er jeg ikke sikker på, at jeg får dem. Og nu står jeg så nok også i en situation, hvor jeg ikke har fået dem, og nok heller ikke får dem. Og det er jeg også okay med. Jeg vil hellere leve det liv, der føles rigtigt for mig. Men for mig var det lidt sådan en følelse af, at jeg lige pludselig vågne op i mit liv, og ikke kunne genkende mig selv i det. At det lige pludselig var sådan en, wow, hvordan er jeg havnet her? Og er det egentlig mig? Det var mig selv, der var med til at købe lejligheden. Det er mig selv, der var med til at indrette den. Det er mig selv, der har sagt ja til jobbet. Det er mig selv, der har sagt ja til at blive gift. Det er mig selv, der har sagt ja til alle de her ting. Det var mere som om, at det var en eller anden vej, man valgte at gå, og så fortsatte man egentlig ligesom ned ad den. Jeg tror, der er mange, der spørger, om jeg fortryder, at jeg skiftede rundt. Og det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Det var det rigtige valg på så mange punkter. Altså, det var det. Og jeg tror ikke, jeg kunne have indset det før. Jeg tror, jeg har været i kontakt med de forskellige ting, der har gjort, at jeg har fået øjnene op for det på de tidspunkter, jeg gjorde. Så det var det rigtige valg. Det er det rigtige valg. Og det bliver det ved med at være, indtil det ikke eventuelt føles som det rigtige valg. Hvis jeg gik tilbage 3 år siden og fortalte om, hvor meget jeg har opnået nu. Altså bare jeg har optrådt 3 år. Allerede i forhold til i går med Talbot, hvor jeg var ude og var med Talbot. Der sendte min far mig sådan et billede, lidt over 3 år siden, hvor jeg var ude og se Simon Talbot optræde. Hvor jeg fik taget et billede med ham bagefter, hvor jeg var sygt sådan op at køre, og hvor jeg havde mødt ham. Og så nu, så 3 år senere, hvor jeg igen har fået taget et billede med ham. Men dengang var det så mig, der opvarmede for ham. Og sådan. Det er jo ret vildt. Hvis du havde spurgt mig, om jeg for 15 år siden troede, jeg havde lavet det her, så ville jeg have sagt nej. Fordi der var jeg et helt andet sted. Der havde jeg valgt en vej, som jeg var meget langt på vej nedad. Men jo mere jeg tænker over det, og i hele den der periode, hvor jeg gik rundt og finde ud af, hvad der var op og ned på det hele, og hvad er det, der kilder, hvad er det, jeg har lyst til, hvad er det, der er sjovt, der kom jeg til at tænke på, at jeg tror, jeg har været 6 eller 7. Jeg var med min mor på skiferie, min mor og min lillesøster. Og hver aften på den her skitur, der kunne man vinde en koklokke for at have lavet dagens klovn. Og i slutningen af ugen, der havde jeg så lavet en rigtig dum ting. Vi havde siddet på en telift, og den her telift havde holdt på en stejl bakke, og mens den så havde holdt stille, så var jeg så væltet af. Og de havde lavet sådan en helt fint dominoeffekt hele vejen ned. Og det stillede jeg mig op og fortalte som den her 5-6-7-årige. Og jeg gjorde det simpelthen, så hele lokalet brækkede sig af grin. Og jeg kan huske, at jeg blev så bange, fordi de larmede så meget. Jeg var sådan, mor, hvad sker der? Det har jeg sådan virkelig siddet med. Jeg har stadig den der koklokke derhjemme et eller andet sted på mine forældres gård, men det sidder virkelig i mig som sådan en ting. Så når jeg tænker tilbage på det, så er det virkelig noget, der var definerende for mig. Så hvis du havde spurgt mig dengang, så havde jeg godt kunne. Men kernemindet sidder der. Kan jeg det? Og det kan jeg godt. Og nu gør jeg det. Så det er sådan en underlig, skør, cirkulær ting, hvor man lige pludselig finder tilbage til noget af det, man rent faktisk måske var rigtig god til at gøre som barn. Det gør vi faktisk slet ikke nok. Vi skal tænke over, hvad vi er gode til som børn, hvad vi gør naturligt. Det er i hvert fald mit bud. Jeg står her og venter på metro. Jeg har arbejde. Jeg tjener. Det er en lidt spændende dag i dag, fordi i aften, der skal jeg lave min første halve time. Dejlig dag. Jeg skal i dag bare arbejde på. Så er jeg fri kl. 5. Så kører jeg til næste. Så er jeg lige kommet ud efter show. Men kæft, det gik dejligt. Det var fedt. Og der var et dejligt publikum. Det føltes sgu stort. Jeg havde en halv time. Og det virkede. Og det var godt. Det kunne jeg sgu godt. Det kunne jeg godt være bekendt. Ja. Nu kan jeg godt mærke det. Nu har jeg fået blod på tanden. Det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne noget mere. Det var sgu dejligt. Det var det.